Vel? Hej, Jytte. Hvad fuck du rundt? Ja! Sådan. Nå, hvordan gjorde du det? Det gør man. Kan du se, jeg har glemt cottage til vores hus. Kan ikke huske vores hus, kan du huske det? Nej. Nu skal vi så bare bygge et nyt hus. Nej. Ej, er det ikke den her, hvor min kære hesten er på? Jo, men jeg kan ikke huske cottage. Nej! Min hest! Jamen, jeg glemte cottage. Prøv lige vent, jeg kan lige være, jeg kan finde min PC-taske. Jeg skal lige der, men... Så baner jeg mig bare selv vej over til min hest. Nej, se på hele, du har bare de der slægter, hvor du bare kan se på hesten. Jeg skal lige se, jeg har fået en masse koppen noget her. Men det var ikke der. Nej, det var ikke koppen, det var godt så. Så skal vi så ikke bare starte forfra? Jeg vil lige finde min hest. Skal vi ikke lave en forfra let's play, fordi... Jeg skal lige se om... Okay, denne episode bliver så lavet om til Find Hesten-episoden. En ny film, der udkommer i premiere. Hvad var det? Premiere. Ja, det kan jeg overfra, vi kommer. Jeg tror, jeg gætter bare, det er ikke noget lige, jeg ved, men... Se, prøv lige stå stille, jeg kan ikke finde dig. Jeg er væk. Se, stop! Jeg er ude på eventyr og finde min hest. Kan I huske den der med Diamond Gear? Nej, den kan jeg Se, prøv lige stop! Jeg er stoppet. Men jeg skal ikke finde dig. Det er den her vej. Prøv lige stå stille! Stå stille! Jeg skal lige det allerhøjeste sted hen. Se, stå. Der er en jungle! Der er jeg. Skal vi ikke ind i den mine der? Den er awesome. Den er awesome. Se, stå nu stille. Og så er det lige meget med min hest. Okay, vi starter forfra på vores skole let's play. Prøv lige vent, skal lige tjekke om vi har monsters. Og den skal stå på easy. Nej, den skal stå på peaceful. Den skal stå på hard. Ja, hardcore. Okay, jeg hopper ned nu. Nej, nej! Jeg tager dødspring. Ja. Ja. Bum! Bum! Det var bare dejligt. Kabumski. Kan du, hvis det er, han lyder lidt underligt, så er det fordi, han har fået hovedpiller til morgen. Nej, Red Bull. Red Bull og cornflakes. Cornflakes. Nå. Nej, det var egentlig dumt, vi sagde cornflakes. Hvorfor? Fordi så reklamerer vi for cornflakes. Nå ja, vi må ikke lave copyright. Nej, nemlig. Vi må ikke reklamation her. Reclamation. Så må vi heller ikke reklamere med for Red Bull. Nå nej. Red Bull, det er... Nå, vi må ikke reclamation. Reclamation. Hvor er du henne, Jolle? Jamen, jeg er lige på min plads. Der var du. Jeg var væk igen. Og hvorfor løb vi ikke bare herover? Jamen, fordi du ramte sgu. Let's play for abesomhed. Oh, sorry, du skulle i vejen. Ej, se, nu dør jeg jo. For helvede. Hætte. Der stod han lulle skid. En lulle. En lulle. Okay, er du klar, Jarle? Nu tager jeg det ekstra dødsspring. Nej, du dør sgu af det der. Tror du? Ja. Det skulle ikke bare noget at finde på. Kom, se, vi skal... Ui, mukor! Mukor! Se, vi skal alligevel hernede. Shit, man, de nakker mig, Jarle. Jamen for helvede, de giver jo ingen modstand. Nej! Okay. Ja, hvad er hesten? Nå ja, det er home bed. Kan jeg det? Okay. Jeg er med hesten! Yes, baby! Nå, det gør da ikke noget. Vi fandt der hesten. Au. Se, jeg tror, hesten, gå i hesten. Hvorfor? Ja, fordi du skal sgu ikke. Jeg skal lige sove. Nå, det kunne jeg ikke. You can only sleep at night. Vi skal lige finde det der sted, vi kan se, jeg ved godt, hvor det er. Nej, jeg er inde på hesten. Nej, nu dør jeg. Nej, hesten går ud, Jarle. Kan den gå ud af så der? Jeg laver lige en pil, så vi kan se, hvilken vej det er, vi skal. Jeg gætter på, at vi skal den her vej. En pil? For helvede. Hvad laver du det for? Det er bare så, vi kan huske, at vi skal den her vej. Eller Jarle. Hesten, den er altså lidt forvirret, kan jeg se på den. Kan du godt se, det er en pil her?
Ja, nej, jeg kan se hesten, den er altså lidt forvirret. Jeg skal lige over til vores hus, så skal jeg lige se, om jeg skal tage noget gear. Se, her kommer den lange rute igen. Nej, men hesten, den er lidt forvirret i dag. Jamen, er det ikke bare dig? Nej, jeg bliver nødt til lige at gå en tur. Du skal ikke gå langt væk, vel? Du kan lige gå lidt rundt om det. Lille hest, jeg rider på dig, og det er jeg meget glad for. Lol. Hvad er det for en sang? Det er jo, kender du ikke Ole-sangen? Jamen, er det Ole-sangen? Nej, det er Bo-sangen. Nej, vi må ikke reklamere. Okay, vi laver bare copyright. Bo. Det må vi ikke. Når den har godt nok fået nok, den er ved at være træt i benene. Det kan jeg da se på den. Nej, nu må du ikke gå ud igen der. Det er sgu da ved at være dig, der er ved at dø. Jeg fandt den der landsby. Nej, hvorfor har du lagt det der i? Ja, hvorfor? Ej, det skulle da... Den landsby... Nu kan jeg ikke komme ud igen. Den landsby der, Jarle. Kan du huske den Det var der, hvor der var så mange heste. Kan du huske? Jeg skal lige have lavet et brød. Eller 2 eller 3. Og der er gulerødder! Så kan jeg bare tage dem med. Jarle, ved du hvad vi skal? Vi skal have fundet en til sadel. Ja, det gør vi nok lige i en sprog. Jeg ved ikke, kan man lave sadler? Nej, det kan man med den. Ja. Jeg kan bare ikke helt remember. Gå den vej, som pilen viser. Der er en hest! Jamen det er ikke den vej, som pilen viser. Der er en hest! Det er stadig ikke den vej, som pilen viser. Jeg skubber den over. Jeg rider på hesten. Hov, der var godt nok ingen sadel på. Jamen det skidt værre, men det sker en gang imellem. Hvad for helvede, hvad Jeg leverer jeg på. Jeg kan tåle. Han spiste hvidløg. Flødeskum! Hvidkål. Nej. Okay, Ej, det stinker. hvor er den bil derhen? Hvor er bilen hen, Jalle? Det kan du Jalle, hvor er pilen? Kan du se den? Er det den her vej så? Jeg må ikke ændre retning, jeg skal bare lige... Nej, du skal også lidt mere lige ud. Hvor fanden skulle jeg hen? Nu er jeg fejl vild. Så bare dø. Ja, suicide. Nej, du må ikke dø med de der gulerødder. 38 guller. Det er bare god. Se stedet, vi farer bare rundt. Se, jeg tror ikke nødvendigvis, at det her det bliver en god spil. Skal vi ikke lave en ny verden? Nå, nu fandt vi jo tilbage til hesten, vi ses.